Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen tilbage til endnu en squad building challenge på min kanal. Og vi kan se, desværre det dårlige nyheder, først jeg lige hurtigt vil forklare, det er altså den her måned spiller i PL i den Hazard udgave, som først og fremmest ser fucking vanvittig ud, og ham kan virkelig godt tænke mig, hey, problemet ved det er bare, at de hold man skal lave til, vi kan se minimum 4 fisk vurdering, minimum 3 fisk vurdering, minimum 5 fisk vurdering, minimum 4 fisk vurdering, jeg kan ikke lave den, altså jeg har kigget hele min klub igennem. Det er umuligt for mig at lave den. Og jeg skal købe så mange spil, jeg skal ud og bruge så mange coins på rent faktisk at klare den her squad building challenge, at det simpelthen ikke er værd. Så med mindre at jeg på en eller anden mystisk måde får sygt mange coins, så har jeg desværre ikke tænkt mig at lave den her. Og det er det ked af selvfølgelig, men den er simpelthen alt for dyr til, at jeg overhovedet kan have forhåbninger om at lave den. Så i stedet for, så må vi nøjes med de her nøglekampe her, som vi jo altid laver, når det er. Og skal vi ikke bare tage hul på den første her, Dortmund mod Bayern, som I kan se. Først og fremmest 11 Bundesliga-spillere, minimum 5 sjældne, 78 vurdering, 95 holderen, og en spiller skal være fra Dortmund, en spiller skal være fra Bayern. Så det er faktisk super easy. Den kan vi egentlig klare meget nemt med det samme. Først og fremmest Dortmund, vi har Subotic. Så går vi ind og kigger FC Bayern. Vi har Kimmich. Ja, skide godt. Åh, nu skifter jeg så Subotic ud med ham i stedet for. Sådan her, fordi så er de to allerede klare. Smækker Kimmich herop, som sagt. Og så skal resten af pladserne bare udfyldes med Bundesliga-spillere, så for der er minimum 5 sjældne, så ja, meget simpelt. Og således skulle det næsten gerne være done. Vi mangler lige lidt hurtigt her. Det er fordi, at faktisk mangler vi en sjælden guldspiller. Den kan vi godt klare, hvis vi skifter Subotic ud på venstre bakken for eksempel. Så har vi faktisk Toprak, som vi kan spide ind i stedet for. Og så skal vi bare have en målmand. Og siden vi har høj nok kemi i forvejen, tror jeg faktisk bare, vi kan smide en hvilken som helst Bundesliga-spiller ind. Bare den højeste rate, vi har egentlig. Modest. Ja tak, det virker. Bum, første challenge klaret. Super, super easy. Og vi fortsætter altså videre til Atletico Madrid versus Real Madrid. Så det her er faktisk den eneste, jeg tror jeg godt bare lige sådan lige skal gøre lidt ekstra ved. Vi kan se, at vi skal have en for Real, en for Atletico, 11 ligaspillere i alt. Og der skal være præcis 4 forskellige klubber. Minimum 88 vurdering og 95 holderen. Så det eneste problem det er selvfølgelig, at fordi altså to af klubberne tager Atletico og Real jo allerede op. Det vil sige, faktisk der skal kun være to forskellige klubber ud over de to. Og det kan godt blive lidt udfordrende. Vi starter med at kigge. Hvad har vi for Atletico Madrid? Vi har ikke nogen. Oh my god, det er lidt irriterende faktisk. Vi har dog nogen fra Real. Vi har Kiko Casilla her, kan vi se. Kunne også godt smide Casemiro ind, hvis vi mangler en. Men jeg vil helst ikke gøre det, fordi jeg bruger ham på mit hold. Så vi kan lige starte med at smide Casilla ind. Og så vil jeg lige hurtigt kigge på, hvad jeg har af andre spillere fra La Liga. Alright, så vi er inde på noget af det rigtige her i hvert fald. Vi kan først og fremmest se de to klubber, vi havde flest spillere fra. Det var Las Palmas og Malaga. Så hvis vi nu gør ja, yeah. Lad mig lige se, hvis vi gør sådan her i hvert fald, smider de ham hernede. To centerbacks ind her også. Så mangler vi faktisk bare 4 spillere i alt. En af dem skal være fra Atletico Madrid, så ham tror jeg faktisk lige, at jeg vil gå ud og hente med det samme. Ja tak, vi har altså en her. Thomas, som vi køber fra Atletico Madrid. Jeg anede engang, hvem fanden han var, før jeg købte ham her, men fint nok. Han passer perfekt ind. Så er han ind på holdet. Vi har næsten det, vi mangler. 3 flere spillere, og her skal jeg egentlig bare ud og finde de billigste spillere, man kan finde fra enten Real Madrid, Atletico, Malaga, eller fra Las Palmas. Det er faktisk super simpelt. Bum, done. Easy. Jeg var ude bare lige at hente faktisk 3 spillere fra Malaga. Og så var det desværre lige, det fik kun 77 rating med ham her, Tana inden her. Så jeg blev nødt til at smide Casemiro ind. Lidt en skam, men altså, fanden ikke, 54 kampe spillet 4 mål til sidst, hold da kæft. Nå, vi kan altså købe en ny ind. Han koster 1k. Intet problem. 2 ud af 4 done. Let's go. Næste squad building challenge har vi her. Milan mod Inter. 2 sjældne spillere, 11 CA spillere. En Inter-spiller, en Milan-spiller og 76 vurdering, sammen med 95 holderen. Igen, det er så simpelt, det er så nemt det her at lave. Og igen, vi kigger, om vi har nogen for Inter, har vi desværre ikke. Det er lidt irriterende faktisk, men fair nok. Vi har 4 spillere herfra. Milan, hold da kæft, fair nok. Vi kan starte med at smide Montolivo ind, så har vi allerede den ene Milan-spiller, og vi har også en ud af vores 2 sjældne spillere. Så tror jeg faktisk bare lige hurtigt, at jeg vil udfylde resten af pladserne med CA-spillere først.
Alright, indtil videre ser holdet således ud. Det kunne være meget, meget, meget passende at finde en en spiller fra Inter, der enten er målmand eller venstre ving, fordi det vil passe perfekt ind, for det er lige to positioner, hvor vi rent faktisk mangler spiller til, så det vil jeg lige hurtigt kigge på med det samme. Haps, haps, Carrizo er købt, selvom man var ind på holdet med det samme, og hvis jeg ikke tager fejl, så tror jeg faktisk, at vi kan klare squad building challenge bare ved at sætte spilleren ind, altså bare sætte en random spiller ind på den sidste plads. Hvis vi nu tager målmand fra CA først og fremmest, jeg vil godt bare lige gøre sådan her, finder ham hurtigt, vi har ham helt hernede. Bum, og så, som det ser ud lige nu, vi har den vurdering, vi skal have det hele, vi kan sådan set bare sætte hvilken som helst CA-spiller ind op ved den sidste plads, så hvem har vi? Ham her, Diamanti, kommer jeg aldrig nogensinde til at bruge. Kan vi vide, om det trækker ratingen ned? Det gør det ikke. Vi får den fuld kemi, vi skal have, og vi er altså færdige med 3 ud af 4 squad building challenges nu, og vi har kun en enkelt tilbage, og det er faktisk den nemmeste af dem alle sammen. Fenerbahce versus Galatasaray. Starter med at kigge 6 forskellige nationaliteter. Super enkelt. Jeg har så mange, spillere fra den tyrkiske liga i min klub, at det er slet ikke noget problem. Først og fremmest, her har vi allerede en spiller fra Fenerbahce. Vi kan også lige starte med at søge på det selvfølgelig. Fenerbahce, vi har også altså dem her, hvis det skulle være slet intet problem. Og så kigger jeg på Galatasaray. Har vi De Jong? Fantastisk, så ser resten af pladserne jo egentlig bare fyldes ud med spillere og sørge for, at vi har nok forskellige nationaliteter, så det kan skide hurtigt gøres. Lad os starte med at kigge, har vi nogen højrebacks? Vi har Beck, lad os tage ham. Centerbacks, vi har Marcelo, og vi har Dudica, eller hvordan man udtaler det navn. Vi har Kaldirim, jeg er ikke helt sikker, hvordan man udtaler det heller. Hvem havde vi her? Hedder han ikke, han hedder vist Kaplakam her, yes. De Jong har vi, venstre midt har vi, ja, vi kan faktisk bare smide Doka ind der, og så over på højre midt kan vi smide Devalle ind. Angriber har vi ham her, og på CM tror jeg ikke vi har nogen, men der kan vi bare tage en CM selvfølgelig, eller whatever faktisk, bare smide hvilken som helst spiller. Vi har, ja, Sosa, yes, det går op, super, super. Super nemt. Vi har klaret squad building challengen uden problemer overhovedet. Det hele er done. Bum. Og lad os se, hvad vi får ud af det. Jeg har ikke engang faktisk læst op, hvad jeg får, men fair nok. Vi får en premium jumbo guldpakke, som jeg mener er en 15k pakke. Så lad os bare komme ud og få åbnet pakkerne med det samme. Først og fremmest, premium jumbo guldpakke, det er en 15k pakke. Det er faktisk vores mindste pakke endda. Hold da kæft. Nå, fint. Åbner pakken her. Ser, hvad vi får. Stort flere. Jeg tager... Nej! No way, Piqué er ikke walkout. No, jeg troede lige, vi fik en walkout i første pakke. Oh my god, hvis vi havde fået en walkout i første pakke. No way, hvad går Piqué for? Ved I hvad? Godt, lad os sige 18k alligevel. Hold da kæft, ved I hvad? I'll take it. Fantastisk, sender ham til transferlisten, gemmer resten af spillet i klubben. Fantastisk første pakke. Hold da kæft, det er stort flere. Jeg troede legit lige det walkout, også fordi den lige hakkede bare en lille smule, inden den gik ind i pakken. No way, jeg troede så meget, vi fik ind der. Fair nok, stadigvæk, jeg klager ikke. Fantastisk første pakke, faktisk. Lad os se, hvad vi får den her gang. Kan det være lige så godt, vi... Okay, vi får engang en rare spiller. Fuck sake. Well, videre til premium guldspillerpakke, hvilket jeg mener er en 25k pakke, hvis jeg ikke husker helt forkert i hvert fald. Første pakke her, ikke noget specielt stort flere. Vi får Guardado af det. Ja, Guardado. Jamen, det er knap så godt. Kunne være meget bedre i hvert fald. Vi gemmer bare alle spillerne i klubben. Det er knap så god pakke. To pakker tilbage. Første premium guldspillerpakke. Endnu en 25k pakke. Vi får... ikke noget specielt igen. Får... Diego Lopez. Yeah. Nej, okay. Jamen, eller ikke noget specielt udover det? Nej, ikke direkte noget. Jeg sidder og kigger efter, om der faktisk er spillere. Vi får godt nok målmanden her, Carrizo, fra... ændre, men igen, de går jo bare ikke for noget som helst. Den her, jeg sidder virkelig og tænker, er der nogen, der passer til en squad building challenge, men ikke lige hvad jeg kan se i hvert fald. Well, anyways, sidste pakke er det her stjerne guldspilpakken, og vi får Schneiderlin. Okay. Det fede ved Schneiderlin, det er,
Jeg har ham godt nok i klubben i forvejen, men jeg tror faktisk, uden pis, at Schneiderlin går for, for en del på grund af squatbuilding-tendensen. Og det samme tror jeg også om Fraser Forster her. Jeg kan være forkert på den, men jeg tror det rent faktisk uden pis. Vi får også Gunnarlongs til Lacazette squatbuilding-tendensen. Fint, okay. Jeg havde forventet lidt bedre, den her guldspillerpakke her. Det plejer sådan set at være den bedste pakke af dem alle sammen. Men, eller det var den bedste pakke af dem alle sammen, men fair nok, ved I hvad? Jeg fik faktisk Piqué i den første pakke, hvilket jeg synes er rimelig okay. Men ja, I'll take it. Jeg synes, det var fint. I hvert fald, vi har brugt måske et kåb på at klare dem alle sammen, så de i hvert fald tjener hjem squatbuilding-challengen. Intet problem. Anyways, det var altså det for den her squatbuilding-challenge her. Hvis I har nyt videoen, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Jeg vil bare lige hurtigt tage det aller sidste øjeblik af videoen her til at takke jer alle sammen for den støtte, I har givet mig her på det seneste osv. Det er super, super fedt, og I ved selvfølgelig alle sammen godt, at det betyder så meget for mig, så tusind mange gange tak til jer alle sammen for det. Hvis du er ny her på kanalen, så kan du selvfølgelig altid føle dig velkommen til at klikke på subscribe-knappen. Og igen, tusind mange gange tak, fordi I er så med alle sammen. Og vi ses!